Baby, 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 open up your heart. And if you open up that door, I'll give you all I got and then some more. Oh, baby, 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 open up your heart. From the moment I lay my eyes on you, ain't a thing in the world that I won't do for you. From the moment I lay my eyes on you, ain't a thing in the world that I won't do for you. I'll be your lover, I'll be your dog, I'll be your caution, I'll be your rug. Oh baby, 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 open up your heart, oh baby. Ja. Open up your mind, oh baby, baby. Open up your heart. Open your heart. Nå. Hvor var det fedt? Ja. Hey, altså, kæmpe undskyld. Jeg kom til at sige, jeg kom til at give mig et smile, og du stod der, og du var færdig med at grine, og jeg tænkte, nej, jeg har nu gjort det lige. Jeg er nervøs. Jeg var lige ved at komme til at synge, give me a kiss, men det lød, fordi jeg kom til at synge det. Ja, jeg ved ikke, hvad der gik. Hvordan gik det? Synes du, det gik? Jamen, jeg synes, det gik godt. Det gik hurtigt. Ja. Ja, men det er det noget gør med, I sådan, øvede det første gang i torsdag. Så mødte I faktisk første gang hinanden. Ja. Og så spiller I det sådan her nu. Ja. Det synes jeg, der er meget godt gået. Og igen og igen. Ja, og det igen og igen. Hvordan synes du, det gik, Ben? Var det okay? Hvad siger du? Var det okay? Gik det godt? Super. Ja. Ingen problemer. Ja. Det kører derudad. Ben, jeg tænkte på, kan du ikke spille andet? Kom med, Emil. Kan du spille andet? Jo, det kan jeg da godt. Skal vi spille en lille? Altså, der er jo noget, der kører om lørdagen på DR. Okay. Ja. Det er matadorerne. Forelsket København. Kan du godt, ikke? Forelsket København. Du og jeg er forelsket i København. Det er der, der kan synge. København. Jeg synes, det er virkelig dårligt, altså. Som straf, hvor du sagde. Men jeg tænker på den der tv-serie, der kører om lørdagen lige på tiden på DR. Som du garanteret har spillet en del Du gange. fisker. De der fisker. Ja, Du fisker. jeg kunne godt tænke mig at høre den live. Altså, jeg har aldrig hørt Matador-sange blive spillet live, og jeg elsker Matador. Den er verdenskendt, den der. Du spiller jo så smukt, du er 92 år gammel. Du ligner Yvonne Olsen. Ja, eller omvendt. Tusind tak, Ben. Tak, Ben, og tak, Og tak, Emilie. Emilie. Og tillykke med debutalbummet Give Me a Kiss. Albumet hedder After the Rain, men ja. After the Rain. Vi ses. Albumet hedder After the Rain. Ikke Give Me a Kiss, det hed den sangen før jo. Tvillingerne Sille og Thea